Hej og velkommen til. Det er første episode af min Minecraft Let's Play. Little Let's Play. Og ja, jeg vil sige, jeg havde optaget noget i forvejen, men det gik bare ikke så godt for... Ja, jeg brugte... prøvede at bruge XSplit Gamecaster. Men hvis det bare ligesom... Hvis man ikke betaler for det, så kommer der sådan en lille logo op faktisk i midten af skærmen, midten af videoen, for man faktisk bruger det. Så jeg vælger så at bruge Fraps i stedet for. Jeg prøver bare lige. Plus, ens frame rate den bliver droppet fuldkommen latterligt, når man bruger XSplit Gamecaster. Men ja, så pretty much, jeg havde bare lige været inde i testmap, ikke? Godt så. Skal jeg bare lige huske at slå det der til mig, så går jeg her galt. Men ja, så har vi bare lige det her. Jeg skal lige huske at slå min timer til. Sådan der. Så kører den. Sådan. Så kan jeg. Oh my god. Sådan her. Så skulle det helst gerne gå. Skal jeg bare lige have fjernet det, og så kan jeg gå i gang med at... Skal jeg lige have skaffet noget kul, så jeg kan brænde min mad. Brændt, stegt eller andet. Og når jeg... Min pretty much mål i det her, det er til at starte med, er selvfølgelig at få bygget et hus. Sjovt nok. Nej, men huset, det er rimelig vigtigt for mig. Jeg er meget stor bygger, så... Hvis I tænker, lille effekt, der kommer nok ikke til at være sådan... Det største og fedeste hus. Tro mig, jeg bygger stort, og jeg bygger nice. Ej, nu skal jeg nok lade være med at sige for meget, fordi så er der nok nogle af jer, der tænker, Nå, du siger, du bygger nice. Så skal jeg nok skrive i kommentaren, når du har bygget det hus. Det er fandme ikke fedt. Du bygger som lart. Men det er så nok, hvad det er. Men jeg synes selv, det ser godt ud, når jeg bygger, men det er så også mig selv, der bygger det. Nej, men så vil jeg lige lægge det der ind der, og så vil jeg lukke min dør, og så vil jeg gå. Og jeg mener, der ligger en Dark Oak Forest den vej der. Det fandt jeg i første gang, jeg optog. Men det er så jeg som første episode, og så i meningen sådan, ja, kæft, jeg skifter meget spor, men her der kommer mit hus til at stå i vandet, og så kører det også over her, så. Og så en meget smart feature. Jeg fandt ud af, at hvis man så løber, mens man står på bunden af havet, så svømmer man faktisk hurtigere. Så en lille husregel til jer, der ikke kender det. Men ved der er masser af kul herovre. Og jeg tænker, hvorfor optog han sådan ikke noget? Hvorfor tog han ikke noget, da han så filmede første gang? Ja. Jeg vil sige, jeg havde rimelig travlt med at slippe væk fra map, så bare for at komme derover for at bygge det der hus. Så ja. Jeg tror faktisk, det kunne være rigtig sjovt for jer at se mig dø for den måde. For helvede, men jeg skreg som en lille pige. Nå ja. Men all that's cold. I love it. It's so amazing. Cold. Det er det sorte guld. Jo, det sorte guld. Ja, er det ikke det, man siger? Nej, men det er ikke olie, man siger, det sorte guld. Fuck det egentlig. Men ja. Det er sådan lidt. Men mangler faktisk god idé til med den hus, så du skal se ud, jeg kommer sgu. Kommer sgu nok til at gå under tiden, hvor jeg skal lige finde noget birk på et tidspunkt. Birchwood. Huha. Så det skal jeg sgu nok komme til at tage sådan, så få bygget det der, men jeg håber ikke, det kommer til at tage for lang tid. Jeg bliver jo aldrig færdig med at bygge. Det er sådan. Sådan der. Bare back to basic i forhold til det map, jeg var i før. Det var intet kunne røre mig nærmest. Jeg havde bare bygget en gigantisk mur rundt om min base. Måske burde jeg få fremvist det map på et tidspunkt. Det er sådan set lidt, hvad det er. Men ja. Det går meget på, om der er stemning for det. Men indtil videre så ved jeg, at der er en
fag. Ja, jeg kan godt kalde ham for en fag. En fag, der følger mig. Eller en abonnerer på mig. Og du ved godt, hvem du er, når jeg... Du ved godt, hvem du er. Så jeg vil ikke sige mere om ham. Men ej, det er ikke noget, jeg vil sige noget af alt hver gang, men det er bare... Jeg ved bare, hvem det er, så... Lidt. Men jeg bare hører, jeg er bare den største danske YouTube. Ej, det er det så ikke. Men hæft, der er mange pris her. Fandme mange pris. Så dyrt, okay. Men my god. Jeg synes, at jeg har slået mig rigtig mange af dem ihjel. Det havde jeg så åbenbart ikke. Wow. Wow, hvad? Wow, infinite lag. Wow, den er ikke så glad for lige der, eller hvad? Sig hvad I vil, men ja, jeg skulle lige helt hjælpe til noget her, da jeg startede op. Bare lige så vi er enige. Der står ikke game mode nogen steder, hvis I kigger. Så jeg har ikke snydt. Oh no, fuck no. Det går op lige nat. Så det går op lige nat. Jeg burde virkelig overveje at finde. Når jeg bliver dag igen, så skal jeg lige have fundet et får. For det der, det ender eddermame ikke godt, hvis jeg skal ud og finde får nu. Hvor kan man finde får henne? Jeg tror, der er nogen ude på plains. Jeg mener, der er en i nærhavn. Står på toppen af bakken. Hurtigt. Mine. Villager news. Okay. Zip out that umbrella. Okay. Så skrider. Så vil jeg gøre som mandlerne og smut. Men meget dejligt. Der er sugarcanes i nærheden. En lille ø her. Der kan jeg godt komme til at bruge sådan noget også. Den står på ikke. Jo, den står på normal. Hvorfor kan jeg så ikke se nogen? Der er en nasty derovre. Godt så. Så går jeg herind. Smækker det der. Jeg fik alligevel en del kul. Det var da dejligt. Fandme brænder min bøf. Light. Oh my god. My god. Tro mig. Hvis en ting er sikker, så får jeg nemt chok. Og det vil jeg ikke grine af. Tro mig. Godt. Havde nok kommet sådan en lyd helt vendt. Derfor gør jeg det her. Det er sjovt. Prøv lige vent. Jeg havde allerede sten. Hvor fuck har jeg egentlig ikke lavet svær endnu? Nej. Nej, jeg skulle bare lave 2. Går alligevel lige. Det var før på noget jern, så. Jeg tror bare, jeg bliver herinde. Fuck!
Den slog hårdt. Okay også. Nå, ja, der. Sådan der. Skal jeg stille den der. Jeg kunne i princippet også godt bare sætte det hen til dag, men det ville være alt for cheat egentlig. Så nu vil vi bare stå her og... Don't hit me, bro. Hey, skal vi prøve noget? Ja, rape. Tro mig, skru heller ned for lyden nu. What? Ja. Spider. Fuck. Jeg tror bare for at være ærlig. Lige nu godt at... godt være, at måske episoden lige i starten ikke bliver så lang, men... Jeg vil ikke tør ikke at gå ud endelig, for jeg er rimelig glad for mit liv. Så jeg tror bare, at vi vælger at cutte den her, og så sige tak fordi I så med. Wait, what? No. Wait, what? Are you sure that you want to stop? No. Så sandt som mit navn er Gældebare med Peter Mygges øjne, så siger jeg farvel, og tak fordi I så med i dag. Så ses i næste episode. Hej.